Kasper Knudsen, 3-0 sejr over Mors FC. Ja. Hvad synes du om kampen? Meget rodet. Vi får sjældent spillet noget rigtig god fodbold, men på de gange vi får spillet den okay op, og de chancer vi får, der scorer vi. Ellers så synes jeg, det bliver meget langbolde. Hvor er det Mors FC gøren på jer i dag? Jo, men jeg synes, de får lagt et super pres på os, og det formår vi ikke rigtig egentlig at spille os ud af. Men egentlig så har vi hulken til at pille dem ned derop, og generelt får vi løbet nogle gode meter derop, så opstår chancen for os. Du har selv et par raids i anden halvleg. Er det det, der gør, at du bliver skiftet ud og tager kræfterne, eller hvordan ser du selv den situation? Nej, men altså, jeg overskyver jo bare, kan man sige, siden derude. Og så, ligger den op til Favre, men Favre, han ville det ikke i dag. Han ville det ikke i dag. Han scorer på to, han skal score på, men han vil ikke lave hattrick i dag. Han havde mulighederne. Jeg laver nogle løb derude, som gør, at han får mulighederne. Hvem gør det ellers godt i dag? Jamen, jeg synes, jeg skal fremhæve mig selv i dag, som klart bedste mand. Nikolaj kommer lige bagefter, synes jeg. Spiller en fantastisk god kamp, men ellers står vi godt defensivt. Ermin løber fantastisk mange meter også. Det er dejligt at se, at han får løbet nogle meter derude. Så jo, jeg synes, det er rigtig godt. Tak for det, Kasper Knudsen. Tak.